Åh, ja. Son P, motherfucker! Mit liv er crazy daisy, californication, baby baby, lykke om k. Amen. Jeg zigzagger mellem mennesker forklædt som nomad. Jeg gør gag i nat, natterand, ærligt talt. Den sille salat, som køkken engel mixer. Glinter i solen, så det kikser. Tynger mig på samme tid ned, så jeg må smide mine briller. Kærlighed for venner, sporten gælder. Nu er det nu, sine kalder, og det sår min nærmeste. De ved, de siger mig ikke det fjerneste, hvis ikke det er det ærligste. Hvad har folk så travlt med? Det er sgu utroligt. Stille og roligt, mand. Stille og roligt. Smid lektier om bag. Lidt er tilbage. Der er pis fedt på sine. Nok at tage af. Boller til din kaffe. Smil i din mundvige. Ja, sine er gunstige. Folkeskolen i bakspejlet. Nu har vi ingenting at undvige. Man, jeg brunstig. Okay, lad os lige få kammerton. Ingen GPS, kør bare mod sine skolen. Vi nyder hele skolen lidt ligesom en steg. Vi har levet vores liv lidt ligesom en leg. Men nu er vi klar til at føre den helt vildt af. Mod sine skolen, vi håber der er galt. Jeg har filmet.